Og jeg skal så prøve at vende begreberne lidt om og tale om samfund og individ. Vi ser igen hovedsymbolet. Dette verdensbillede, hvor vi befinder os her som overgangsvæsen. Imellem det egentlige dyrerige og det rigtige menneske. På vej til det, man synes, kalder kosmisk bevidsthed, det vil sige en dobbeltpol tilstand. Når jeg gerne vil begynde med symbolet her, så er det fordi, jeg gerne vil understrege, at samfund og individ, det betyder naturligvis, den stat, hvor I vi lever, enten det er Danmark, eller Sverige, eller Holland, eller hvad det nu er. Men det betyder meget mere end det. For alt, hvad der foregår i et samfund, i en stat, er baseret på alt, hvad der foregår inden for et sådan univers. Martinus understreger, at intet er tilfældigt. Intet er slået. Han sagde det engang så direkte, han sagde, hvis et støvfnug kunne lægge sig tilfældigt, så ville verdens altid være at lade. Det kan det ikke. Jamen, vi ved jo også, at helt nede i atomernes og elektronernes verden er der en lovmæssighed. Og det er jo langt længere nede end støvfnuggens verden. Nå ja, men det er jo sådan inde i en organisme, tænker man. Jamen, vi er også inde i en organisme. Vi befinder os i en levende organisme, som vi ganske vist i almindelighed bare tænker på som en globus, jorden. Men den er et levende væsen. Et levende væsen, som i sin nuværende inkarnation skal opleve en kosmisk bevidsthed. Vi jordiske mennesker befinder os her. Nå jamen, hvorfor har Martinus tegnet jordkloden der? Fordi den tids epoke, som det for jordkloden tager, den tid det tager at nå hertil, det er bare nogle få øjeblikke på jordkloden væsen, som befinder sig nu umiddelbart før en oplevelsen af sin kosmiske bevidsthed. Men i disse øjeblikke på jordkloden, det vil være cirka 3.000 år for den jordiske menneskehed, cirka. Vi som er hjerneceller, kan jeg nærmest sige, i jordklodens fysiske organisme. Du kan blive det næste. Det vil altså sige, at et ganske specielt forhold gør sig gældende mellem jordkloden og os. For det er klart, at jordklodvæsen kan ikke få kosmisk bevidsthed, altså fuldstændig dagsbevidst i de kosmiske love her på det fysiske plan, uden at dens fysiske hjerneceller får kosmisk bevidsthed. Der er en ganske naturlig vekselvirkning der. Og et samarbejde. Men bagved det ligger den kosmiske lov, som Martinus viser på dette symbol, som man kalder det levende væsens evighedslegeme, hvor han viser de kosmiske principper, som hvert eneste levende væsen er. Livet er ikke noget, vi har. Livet er noget, vi er. Hver eneste af os er et jeg. En skaber, med sin skaberoplevelsesevne, og derigennem berøringen med det skabte, med materiens verden, energiens verden, der altid former sig på den måde, at
energierne udgår fra det levende væsen og vender tilbage til det levende væsen. Det man i Orienten kender som karma-loven, det man i vestens videnskab arbejder med som årsags- og virkningsloven, og det vi fra kristendommen kender som hvad et menneske sår, skal det også høste. Og det vil i sin dybeste betyde, at intet væsen, overhovedet intet væsen, kan komme til at opleve andet, end hvad vedkommende selv er den eneste årsag til. Det vil altså sige, at også netop den titel, vi har givet vores foredrag i dag, vores fælles foredrag, at vi har det samfund, vi fortjener. Det betyder jo en kollektiv karma. Det betyder, at vi, hver eneste af os og andre mennesker på jorden, er tiltrukket ned til denne klode og ikke til en anden klode. Og netop til den fædrene og mødrene slægt og det forældrepar, og netop til den stat, det samfund og det miljø, hvor I bliver inkarneret. Og det er ikke tilfældigt. Det er også et led i vedkommende væsens skæbnedannelse. Det er også en høst, der er baseret på noget, dette væsen har sået, en virkelighed af årsager, dette væsen har sat i gang, en gang i fortid. Altså, vi har det samfund, vi fortjener. Vi har den skæbne, vi fortjener. Nu skal det ikke forstås på den måde, som nogle, der misforstår karma-princippet, siger, i det de bare trækker på skuldrene og siger, nå ja, det er jo deres karma. For al karma, al skæbnedannelse, er baseret på fortiden, men eksisterer jo også med henblik på fremtiden, men også i forbindelse med udviklingen. Og det vil sige hjælpen til at overvinde denne karma. Ganske vist er ingen af os, der kan tage karma virkningerne. Virkningerne er årsager, de levende væsener selv har skabt, bort fra et menneske. Det kan vi ikke, og det ville være fuldstændig imod livslovene, hvis vi kunne det. For karma er ingen straf, det er en undervisning. Og det vil jo være meget forkert at tage den undervisning bort fra levende væsener. Ved hjælp af hvilke de netop skal gøre de erfaringer, som udvikler dem videre frem til en skæbne dannelse, der bliver helt, helt anderledes end den nuværende. Kan vi da ikke hjælpe hinanden? Jo, det kan vi i allerhøjeste grad. Vi kan hjælpe hinanden på den måde, at vi med vores individualitet i vekselvirkning med hinanden prøver at give hinanden den inspiration og indre kraft og styrke og kærlighed, ved hjælp af hvilke vanskelighederne bedre og bedre kan overvindes. Men vi kan ikke direkte tage vanskelighederne væk fra andre, og vi kan heller ikke lave andre mennesker op. Jamen, hvordan kan vi da være med til at lave samfundet om? Ved at lave os selv om? Ja, men det vil jo tage alt for lang tid. Der må vi også tænke på, at den tid, mennesken har eksisteret på jorden, jo ikke er ret lang tid i forhold til hele jordens udvikling igennem millioner. Og det vil sige, igennem dens barndom, fosterstadie og barndom, og nu er den i sin ungdom. Og der er den altså fremadskridende mod det, der kan sammenlignes med indgangen i den modne alder og 30 års alder. Og der skal den altså i sin nuværende inkarnation opleve kosmisk bevidsthed. Jamen, det står jo netop i forbindelse med alle de forandringer, både i polforvandling og samfundsstruktur, der er ved at finde sted her på jorden.
men hvor samtidig denne karmaudløsning finder sted. Og hvor den finder sted? På den måde, at det forbindes fra inkarnation til inkarnation. Der ser vi en lille del af evighedslægemet, og vi ser jeg'et skaberen med sin skaberoplevelsesevne, som er identisk med det evige nu. Hvorfor kan jeg opleve nu? Fordi jeg'et er nuet, som oplever den illusion, at tiden kommer og tiden går. Men den tid, den skaber vi selv. Ved de energier, der udgår fra os og vender tilbage. Dels kan vi se det i et så lille kredsløb, som vi siger, at det er i dag og i morgen og i overmorgen og kommende dage og i går og foregår og så tidligere dage. Og der ved vi, der har vi overblik over det, at der dannes et skæbne mønster, og en dag kan ikke tages ud af altså sit sammenhæng med fortiden og fremtiden, uden at miste sin mening. I dag har mening i forhold til i går og tidligere dage og til i morgen og kommende dage. Og vi så og høster inden for en dag, men vi så også noget, som vi må høste i morgen eller kommende dage, og høster noget, som vi har sået i tidligere dage. Det kan vi godt forstå. Men reinkarnation og karma-princippet eksisterer altså i et større kredsløb af kosmiske dage eller fysiske inkarnationer, hvor nætterne så er de intervaller, hvor vi befinder os i en åndelig verden mellem to fysiske inkarnationer. Der er altså også denne forbindelse af energi, vi har udsendt, som vender tilbage, men ligesom den ikke behøver at komme tilbage i samme dag, behøver den altså heller ikke komme tilbage i den samme fysiske inkarnation. På det næste symbol, der ser vi dette princip igen, hvordan vi kan komme tilbage inden for det samme liv, eller måske først to, eller der kan være tre, eller der kan være flere inkarnationer ind i fremtiden. Men der ser det samtidig et andet princip, der også er den gule ild. Og hvad betyder den? Den betyder virkningen af den form for karma, der har den orange farve. De hvide duer her, de symboliserer, at i de åndelige verdener, der eksisterer ikke det, vi kender som mørke og lidelse og smerte og det såkaldte onde. Og eftersom vi også i allerhøjeste grad er levende væsener i de åndelige verdener, så udsender og modtager vi også energi der, men ikke af denne karakter med tyngde og eksplosionsenergi. Alt det, der har med krig og vrede og had og surhed og bitterhed og irritation og smerte og lidelse at gøre. Men det er der altså i den fysiske verden. Og hvorfor er der det? Martinus siger, det er rent ud. Fordi udvikling ikke finder sted i de åndelige verdener. Det chokerer mange. Lav udvikling, den finder sted her. Hvor det gør ondt at tænke imod loven. Derved sår mennesket noget, som når det kommer tilbage, som skæbne på den ene eller på den anden måde, hvis det er noget, der er sået, som had, eller vrede, eller surhed, eller bitterhed, irritation osv., der eksisterer i mange grader af det dræbende princip. Så kan det komme tilbage i samme liv, men det kan også først komme tilbage i kommende inkarnationer. Det kommer tilbage også baseret på en lov, for det er selve tiltrækningsprincippet i væsenets overbevidsthed, og dermed også i dets elektromagnetiske kraftfelt. Det er det, der tiltrækker disse skabende uger netop på det tidspunkt, hvor de kan være til gavn, det vil sige, hvor de kan give den nødvendige undervisning på længere sigt. Men hvad er det, alle de tilbagevendende skabende uger har betydet? De har betydet udviklingen af næstekærlighed og humanitet, medfølelse og samfølelse.
Samtidig også en udvikling af individualiteten. Det ser vi her med intelligens, der udvikles mere og mere ind i fremtiden. Men stadigvæk med følelsen som baggrund. Men når denne følelse så mere og mere udvikles i forbindelse med menneskenes intelligens på højere og højere udviklingstrin, inkarnation for inkarnation, det er det normale. Det er så vil det altså sige, at vibrationerne i menneskets aura, for det er jo der, hvor tankeverdenen egentlig er, den er ikke en i hjernen, det er en transformatorstation. Men det vil igen sige, at den virkelige beskyttelse mod karma, for det eksisterer nemlig også. Og det er det, der kosmisk set egentlig er det, man i religionen kalder syndernes forladelse. Det er ikke noget, at man skal lade noget gå for ret. En gammel vor herre vil lade noget gå for ret, fordi man har en blind tro på, at Jesus døde på korset. Det er en dogmatisk religion, som flere og flere vokser fra. Jamen, hvad er syndernes forladelse? Det er netop det, at mennesket efterhånden udvikler sin humanitet, sin medfølelse og samfølelse og kærlighedsevne, og forbinder den med en voksende intelligens. Og der opstår der efterhånden, som vi ser det her, en større og større beskyttelse imod menneskets egen fortid. Og dermed en større og større frihed. Frihed af fortiden, frihed af gamle instinkter, og gammelt had og gammel krig. Og dermed også en frihed til at bruge denne humane evne til gavn på helheden. Det vil altså sige, væsenet her er i nogen grad, og væsenet her er fuldstændig beskyttet mod den karma fra sin egen fortid, fordi vedkommende ikke mere er på bølgelængde med det. Jamen det var jo samfundet og individet, vi skulle snakke om. Ja, men det har i allerhøjeste grad det princip, vi ser der. Også med det forhold at gøre. Jeg vil gerne være min næste. Som jeg sagde i indledningen til mit foredrag. Når det gælder vores forhold til helheden, så er denne helhed naturligvis det samfund, hvor vi lever. Men er det ikke sådan, at vi der på jorden efterhånden bliver tvunget til, men for mange er det også naturligt og ingen tvang, at tænke mere og mere internationalt, og forstå, at menneskets udvikling er forbundet med menneskehedens udvikling. Og det understreger Martinus, sådan er det i allerhøjeste grad. Hvorfor? Fordi det ikke alene er et spørgsmål om vores forhold til samfundet. Men det vi egentlig først og fremmest er medlemmer af, og det er vores egentlige virkelige medlemskab, og det er også derfor Martinus er imod, at man skal være alt for meget bundne medlemmer af det ene eller det andet. Vi er medlemmer af menneskeheden, og der er selve vores fysiske krop, det er vores medlemskort. Og den forvandling og udvikling, som nu finder sted, det er en forvandling og udvikling, som finder sted inden for den menneskehed, som vi tilhører. Men den klode, som er et levende væsen, den har jo også sin vekselvirkning med andre levende væsener, der tilhører den samme udviklingsspiral som jordkloden. Hvor jordkloden væsenet med sine sanser i så naturligt vekselvirker med andre kloder, som vi vekselvirker med andre mennesker. Og på samme måde, som vi kan vekselvirke med et andet menneske, som giver os en inspiration, en impuls. Og man ikke vil alle sammen have oplevet at møde mennesker, der har været så inspirerende, så vi næsten synes, at vi er gået fornyet fra. Hvad er det, der sker? Ja, hvis man så det her, hvor jeg vidt, så ville man ligefrem kunne se, at der fra det menneske, som er inspiratoren, fra det menneskes aura, stråler der en kraft ind i modtagerens aura,
således at ligefrem en åndelig befrugtning finder sted. Og der vil det jo også være sådan, at der spiller kønnet ingen rolle. Der kan det udmærket godt være en menneskelig set højt begavet kvinde, som inspirerer en mand, altså befrugter manden med denne inspiration. Og det modsatte kan naturligvis også gøre sig gældende, og det kan være mellem to kvinder, og det kan være mellem to mænd. Der spiller kønnet altså ingen rolle. Eller behøver jo. Jamen, hvad er det egentlig, der sker? Hvad er det, der stråler fra det ene væsens aura over i det andet væsens aura? Den impuls. Det er åndelig kraft, stråler og bølger. Ja. Men alt materie eller stof, stråler og bølger er også materie eller stof, består af stofenheder, som ikke bare er stofenheder, men er livsenheder, og livsenheder, det vil sige det samme som levende væsen. Det er i virkeligheden åndelige væsener i mikrokosmos, med en høj bevidsthed, som stråler fra det ene væsens aura over i den anden. Hvad i alverden har det med vores forhold til samfundet at gøre? Jo, det har det i høj grad. For samfundet er altså i virkeligheden jorden, der skal forvandles, og jorden er et levende væsen, og jorden korresponderer med andre kloder. Og netop nu, ligesom i første 20'erne, kommer der en ny impuls til jorden. Og den nye impuls, den er baseret på, som Martinus understreger det, et center i Mælkevejen. Men det vil jo netop sige, at det er fra højt udviklede makrovæsner. Og fra disse højt udviklede makrovæsner stråler der en inspiration i deres vekselvirkning med jordkloden. De inspirerer jordkloden. Men hvad vil det igen sige? Det vil igen sige, at nogle af disse makrovæseners højt udviklede mikrovæsener, åndelige væsener, de stråler ind i jordklodens aura, som er det samme som det, der for os er de åndelige verdener, hvor vi lever i livet efter døden. Og det er det, Martinus har vist på den symbol her. Men det princip har jo gjort sig gældende igennem år millioner. Og vi ser jo her den orange stråle, hvis virkninger vi har her. Og det betyder den mørke verdens genløsning, hvor det var nødvendigt med det hårde princip, den hårde undervisning. Og så ser vi den gule stråle. Og den symboliserer de højere religioner, hvor humanitet og næstekærlighed efterhånden kom til at spille en større rolle, men hvor den på grund af menneskenes vanebevidsthed stadigvæk blev blandet med princippet der. Så derfor eksisterer det her endnu som det dominerende. Og det vil jo netop sige, Moses princippet, det gamle testamentets princip, øje for øje, tand for tand, hævn. Og som jeg nævnte i går, var Søren Kierkegaard helt i overensstemmelse med Martinus, når han siger, at det nye testamentets ånd endnu ikke er realiseret på jorden. Men det er det, den er ved at blive. Og det er det, vi siger her. Men, som Jesus selv sagde, jeg har meget mere at sige jer, dersom I kunne bære det. Med sin kosmiske bevidsthed, der vidste han om polforvandlingen. Men han vidste også, at det kunne ikke nytte noget at fortælle mennesker om det. På det tidspunkt, det ville de slet ikke kunne fatte. Han havde også kendskab til mikrokosmos, for de har et væsen med kosmisk bevidsthed. Men han vidste også, at en fysisk videnskab måtte først udvikles, så på basis af den kunne hele kendskabet til mikrokosmos som levende væsener komme ind som en naturlig udvikling, der efterhånden kunne føre til forståelse i menneskenes bevidsthed. Men det taler han om, at det kommer på
på sandhedens ånd, som faderen skal sende jer, skal tage af mit og give jer. Altså noget, som er fuldstændig overensstemmelse med den moral, som Kristus har givet udtryk for. Skal tage af mit og give jer og fortælle om de kommende ting. Og det er forhold til mikrokosmos, og det er bodforvandlingen, og det er samtidig også den begyndende forklaring, der i kommende tider af mennesker, som får kosmiske glimt og efterhånden kosmisk bevidsthed, vil udføres mere i detaljer, men Martinus har givet det store overblik. Over den forvandling, som finder sted med jordkloden, til at den princip engang virkelig skal komme til at gøre sig gældende og dominere på jorden, som det Martinus kalder det rigtige menneskerige. Martinus understreger, det åndelige, det er ikke noget, vi skal flygte væk til. Det er noget, vi med vores bevidsthedsvibrationer skal trække nærmere og nærmere ind på det fysiske plan, så det får forbindelse med vores måde at tænke på, vores måde at handle på i livet i hverdagen. Og demokrati, folkestyre, jamen det betyder jo ikke bare alt det, vi i øjeblikket kalder demokrati, som bare i for sig er et pseudodemokrati, men det er en begyndelse til noget. Men det betyder jo netop, at hvert enkelt menneske betyder noget. Jeg har talt en hel del om dette med proletarbevidsthed og kongebevidsthed. Hvad betyder egentlig proletar? Hvis man slår op i fremmedordbogen, så vil man derfor vide, at det kommer af latin. Og i det gamle Rom, der betød det en, som kun gavner samfundet eller staten ved sit afkom. Og altså er der ingen betydning her. Det betyder det jo ikke mere, og nu betyder det ganske simpelt underklasse. Og der ved vi jo ved udviklingen af socialismen, hvordan dette budskab kom proletarer i alle lande for en jer. Og vi ved, hvordan der har opstået revolutioner. Hvordan den franske revolution var en af de første dominerende, og derefter revolutionen i Rusland, revolutionen i Kina og mange, mange andre steder. Har disse revolutioner betydet noget? Ja, i allerhøjeste grad. Har de skabt stor forandring med hensyn til menneskets humanitet og moral? Nej, kun lidt. For hvad har det for en stor del betydet? Det har betydet, at i den betydning Martinus bruger udtrykket proletar bevidsthed, der betyder det også en, der egentlig ikke gavner samfundet eller helheden, men en, der bare tænker på sig selv. Og det var jo det kongeprincippet, det genererede til. Når så blev kongerne afsat, fordi man fandt ud af, at de bare sad på underklassen sammen med deres overklasse. Hvad skete der så? Så skete der det i mange tilfælde, at man halshuggede kongen, når man halshuggede de fleste af medlemmerne af overklassen, eller på anden måde gjorde det uskadelige overklassen, og så kom underklassen op og dannede en ny overklasse. Og viste sig i det store og hele ved at danne byråkrati i mange variationer, at de ikke var et hak bedre end dem, der blev halshugget. Men det har alligevel betydning. For derved var der flere af dem med proletarbevidsthed, som kom til at gøre erfaringer. Nu er vi altså nået frem til, at det en moderne filosof, Marcuse, kalder det endimensionelle samfund og det endimensionelle menneske. Hvad vil det egentlig sige? Det vil sige, det samfund, baseret på det menneske, som bare tænker i en dimension, nemlig økonomisk succes. De husker billedet, de går med det der ræse, den jagt efter penge. Og det er en alskamp imod alle. Og der gøres mange erfaringer. Og der sås meget, og jeg også i tidligere inkarnationer, det er sået meget, som må høstes. Men karma-princippet, det virker ikke alene sådan, at det enkelte menneske så og høster. Der er så mange mennesker, som er på bølgelængde med hinanden, og også i den karma, de har sået,
så dinerne vender tilbage for en kollektiv karma. Og det er det, de siger her. Og denne kollektive karma er nøje i forbindelse med jordklode væsenets karma. Det er derfor, vi er tiltrukket til jorden og ikke til en anden klode. Fordi vi netop her kan lære det, vi har brug for. Og samtidig passer ind i helheden. Det, de ser her, er jo netop grupper af mennesker, som har voldsmentalitet, eller måske knap så meget vold, men så list. Ved hjælp af hvilke de vil intriger, og ved hjælp af, at de får andre til at begå volden, ja, så søger de at få magt. Og det oplever vi jo i så mange variationer i dag, når vi læser aviserne og lukker op for radio og tv. Der behøver vi bare lige at sige én ting. Watergate. Jamen, hvad er alt det, der sker der? Det er noget, der skal afsløres. Hvad var det, der skete med Hitler, Mussolini og Stalin? Det er noget, der skal afsløres. For at flere og flere mennesker forhånden vågner til bevidsthed om. Som melder sig ud af samfundet. De kan godt se, at alt det der, det er fuldstændig forkert. Hvorfor? Fordi de i tidligere inkarnationer har oplevet alt det der, og nu har oplevet det i den grad ind til mættelse. Og de bliver militærnægtere, og de gør ungdomsoprør. Og de melder sig ud af samfundet. Men kan man melde sig ud af samfundet? I den forbindelse tænker jeg på den historie med Henry George, der engang holdt foredrag om jorden. Og så var der en af tilhørende, der råbte, hvad rager jorden mig? Og så svarede han med George, jamen så spring af. Vi har selvfølgelig i nogen grad prøvet på at springe af ved at sende astronauter til månen. Men på den anden side har vi jo fundet ud af, at det har ingen betydning, hvis ikke de kommer tilbage igen, og det ville heller ikke være så rart for dem, hvis de skulle blive på månen. Det kunne de ikke tåle. Vi er ved at finde ud af, at fremtiden er ikke just den form for ekspansion i universet. Den vil få sin betydning i en helt anden variation i fremtiden. Det skal jeg ikke komme ind på nu. Men vi kan ikke springe af. Hvordan kan vi forandre samfundet? De ser her en gruppe mennesker, der er beskyttet mod den kollektive karma, som dels kan være voldsomme naturkatastrofer, og dels kan være verdenskrige og andet alene art, blodige revolutioner osv. Jamen det vil sige, en gruppe af mennesker, og det behøver ikke være nogen, der lever kun et ganske bestemt sted på jorden. Her er der tale om åndelige klimaer, og de mennesker, der repræsenterer de åndelige klimaer, kan være spredt over hele jorden. Derfor kan der måske godt være særligt mange af dem, eller nogle flere af dem visse steder. Men her ser vi beskyttelse. Der er mange, der mener, at det måske bliver sådan med atombomber og så videre, at menneskene vil sprænge hele jorden og dermed sig selv i stumper og stykker. Nej, siger Martinus, det vil ikke finde sted. For der er stærkere kræfter bagved jordens og menneskehedens udvikling end menneskene selv. Bagved Watergate-affæren og dens afsløring. Bagved alt, hvad der sker i politik. Bagved alt, hvad der sker i religion. Bagved alt, hvad der sker i samfundsdannelse og den sociale udvikling. Er der levende væsen, som skaber disse impulser, som er guddommens organer? Martinus kalder disse væsener til sammen for enten forsynet eller den hellige ånd. Der har med visse mellemrum været inkarneret væsener på kloden fra den gruppe. Denne gruppe, som ikke er en loge, som en forening. Hvad er det, der holder dem sammen? Det er udelukkende deres kosmiske bevidsthed og dermed deres indstilling på guddommen. Og dermed, at de overhovedet ikke kan modarbejde hinanden, men kun kan samarbejde til gavn for helheden. Jamen, det er jo den tilstand, vi alle sammen er på vej imod. Det er fra en sådan gruppe væsener, som altså dels
er på en fjern klode, og dels fra denne klode af åndelig vej er kommet ind i jordklodens åndelige verdener. Det er derfra inspirationen til hele menneskehedens udvikling finder sted. Når det er fjernstyrelse, så betyder vi jo ingenting, vil de måske sige. Det er diktatur. Nej, det er det ikke. Fordi gennem inspiration det foregår, og disse væsener kan kun arbejde i forhold til, som der er mennesker på det fysiske plan, som åbner sig for disse impulser. Og det vil sige i deres liv i hverdagen, inden for familien, inden for en anden form for gruppe, som man eventuelt lever i, inden for arbejdspladsen, der hvor man i det hele taget befinder sig, der kan man ved sin væremåde, ved sin handlemåde, ved sit sæt at tænke, og hele tiden at prøve at have den guddommelige kontakt, der kan man være med til at skabe samfundet op. Det sker ikke ved revolution, selvom rigtige revolutioner, der har været, også er et led i menneskehedens udvikling, på den måde. Men det sker ved evolution. Jeg vil gerne blive den næste. Der ser vi igen disse tre områder. Og der ser vi, hvordan pilene her peger imod disse to stjerner. Og disse to stjerner, ja, de repræsenterer stadigvæk magt for retprincippet, enten det er den militære og diktatoriske voldsmagt, eller det er kapitalismens magt. Alt det er ved at underminere sig selv. Og vi er på vej imod det pengeløse samfund. På vej imod at finde ud af, at penge kun har en illusorisk værdi, som menneskene selv har givet. Hvad er det eneste, der virkelig har værdi? Det er menneskets ånd og menneskets hånd. Menneskets skabeevne og menneskets arbejdsevne. Der ligger værdierne. Og samfundet er, siger Martinus, igennem en række udviklingsfaser, på vej til at blive det pengeløse samfund, hvor betalingsmidlet bliver en kvittering for, at man har gjort det arbejde i hverdagen, som er til gavn for helheden. Inden for det specielle område, hvor man har evner og talenter til gavn for det. Det vil altså sige en tilstand, hvor vi ikke skal blive lønslaver, men hvor hver ud fra sine evner og talenter kan yde noget til gavn for helheden. Og der vil jo alt dette med maskinerne komme ind på en helt, helt anden måde end i industrialiseringen, hvor den forbindes med kapitalismen til gavn for nogle få. For der vil det jo blive sådan, at hvor man nok havde et begyndende demokrati i det gamle Grækenland, det var bare ligesom et lille kosmisk glimt i jordklodens bevidsthed, men man havde stadigvæk slaver. Nu er det maskinerne, der skal blive slaver, og udføre meget af det grove arbejde. Men samtidig vil det blive sådan, at menneskene i stærkere og stærkere grad får mere fritid. Jamen det vil sige, at de kan bruge denne fritid til undervisning, og til hobbies inden for de områder, hvor de har interesse. Hvert menneske skal ud fra sine naturlige evner og talenter gøre gavn for helheden. Og hvert eneste arbejde, enten det er en professors arbejde, eller det er det, vi kalder en arbejder, for vi er alle sammen arbejdere. Hele dette kunstige hierarki fra det gamle patriarkat, det er ved at underminere sig selv. Og man er ved efterhånden at lære at forstå, at en hvilken som helst form for arbejde, der er til gavn for samfundet, det skal have sin løn. Og hvad er lønnen? Lønnen er den, som det er naturligt for et menneske at have. Og lige stor for den ene som for den anden, uafhængig af hvilket arbejde de gør. Og det vil blive større end gennemsnitslønnen er i dag, når fordelingen bliver rigtig. Men hvem skal lave det samfund? Det skal de og jeg. Og andre mennesker, som er på lignende bølgelængde. I vores nuværende inkarnation er det begrænset, hvad vi kan gøre, men vi kan gøre meget,
ved vores væremåde, vores evne til at tænke i livet i hverdagen. Men i kommende inkarnationer, hvor store forandringer sker imellem hver gang vi er inkarneret på jorden, der vil vi kunne gøre større og større arbejde. Og der vil det jo netop være sådan, at i de kommende århundreder, der vil begrebet krig mellem nationer og krig mellem ideologier underminere sig selv. Der vil komme verdenskrig. Og disse verdenskrige, de vil være begrænset til de områder, hvor den kollektive karma baseret på tilbedelsen af disse principper endnu eksisterer. Men samtidig vil der både være kollektiv og individuel beskyttelse baseret på de enkelte væsenes aura. Men det er jo netop de væsener, hvis bevidsthedspil eller bevidsthedskompas begynder at pege opad imod den princip der, som vi på det sidste billede netop ser ikke mere uden for jordens fysiske sfære, men inkarneret i den. Og det vil sige det rigtige menneskerige. Men dette rigtige menneskerige, det er jo ikke noget, der kommer på én gang. Det er jo noget, der i de kommende årtusinder udvikles ganske gradvis, ved at krigen underminerer sig selv, ved, som Svend Aage og jeg skal komme ind på i morgen, at den modsatte pol ganske gradvis udvikles mere og mere i flere og flere mennesker, så det bliver mere og mere menneskelige kvinder og mere og mere menneskelige mænd, som tilsammen kan danne et samfund, som ikke skal være matriarkat og heller ikke patriarkat, men et samfund baseret på menneskeligt samarbejde. Og der ser vi jo den kolossale forvandling, der i øjeblikket er ved at finde sted, udviklingen af kvindens maskuline pol og mandens feminine pol. Alt det skal vi behandle i morgen. Men hvad vil det føre med sig? Det vil føre med sig det samfund, som er det rigtige menneskerige. Og her ser de, at pilene alle peger mod centrum. Her har vi begrebet samarbejde. Men netop begrebet samarbejde sådan, at hver har sin del at gøre, enten det er en gruppevæsen, eller det er det enkelte væsen, enten det er en stat i de forenede stater. Hver har sit mønster. Hver har sine evner og talenter. Hver kan bidrage sit til gavn for helheden, og derfor vil helheden også yde den gavn, den betaling og den inspiration til den enkelte gruppe og til det enkelte væsen, som netop er nødvendigt for deres videre udvikling. Vel er der lang tid til, inden jorden regeres af væsener med kosmisk bevidsthed, og ikke sådan en politiker, som eksisterer i øjeblikket. Men det er ikke en Nixons skyld. Og det er ikke en Napoleons eller Hitlers eller Stalins skyld. De var væsener som netop var med at danne det samfund, som på det tidspunkt for den gruppe væsener var det, som var nødvendigt. Det var et stadium på livets vej, og vi er alle sammen på vej videre. Og i denne individuelle polforvandling, der gør os mere og mere menneskelige, der er det jo både i forhold til vores næste i hverdagen, i forhold til den gruppe vi lever i, i forhold til det samfund vi lever i, som efterhånden på grund af mere og mere udvidede internationale forhold vil blive et forhold til menneskeheden, baseret på det forhold, vi har til guddommen og forsynet. Det finder i øjeblikket sted i hvert eneste individ. Men det, vi kalder samfundet, det er jo en del af den karma, som er med til at afskibe os og udvikle os, således at vi derigennem så småt kan være med til efterhånden og skabe et helt andet samfund. Tak for i dag.